Vi ser her en funktion f af x lige med a i x'te, hvor det gælder, at a er større end 0, og a ikke er lige med 1. En funktion af den type, det kalder man for en eksponential funktion. Altså en eksponential funktion. Og hvis vi kigger på eksponentialfunktionens definitionsmængde, altså de x-værdier, vi må anvende i vores funktionsforskrift, eller i funktionen, jamen så må det gælde, at det er alle reelle tal. Der er ikke noget til hinder for, at vi på x's plads i forskriften anvender både negative tal, positive tal og 0. Fordi a i 0, det er jo lige med 1. Og går vi ind og kigger på værdimængden for funktionen, jamen så er det alle positive tal, og det kan vi skrive sådan her, vi kan skrive r plus. Og grunden til, at værdimængden er en smule begrænset i forhold til definitionsmængden, det er jo, at vi kan ikke få funktionsværdier, der er lige med 0, og vi kan heller ikke få negative funktionsværdier. Vi kan ikke vælge x på en sådan måde, at vores funktionsværdier de går hen og bliver hverken negativ eller lige med 0. Så derfor har vi en begrænset værdimængde, der hedder r plus. Eller vi kan også skrive det som et interval, nemlig fra 0 og så til uendelig. Og der kan vi også godt se af skrivemåden, at vi har jo den parentes, vi har der, den vender ryggen til 0, så 0 er ikke med i vores interval. Hvis vi kigger på det grafiske billede for f af x med nogle udvalgte værdier af grundtallet a, så har vi her en situation, hvor a er lige med 1,7, og det vi kan se, det er, at vores eksponentialfunktion, der bliver y-værdierne, altså funktionsværdierne, de bliver større og større, jo større x-værdierne bliver. Og det betyder så, at vi har at gøre med en monoton voksende funktion. Hvis vi gør a mindre, så kan vi se, at den hastighed, hvormed vores funktion den vokser, den aftager os. Og tilsvarende af den bliver større, jamen så får vi en hurtigere vækst af vores, altså vokser funktionen hurtigere. Hvis vi derimod vælger værdier for a, for grundtallet a, som er mindre end 1, men større end 0, så kan vi se, at så er vores eksponentialfunktion, den er ved, hedder monotont aftagende. Det vil sige, at funktionsværdierne de bliver mindre og mindre, jo større x-værdierne bliver. Og bemærk også på de grafer, vi ser her, at det sker ikke på noget tidspunkt, at vi får negative y-værdier, ligesom vi heller ikke kan få y-værdier, der er lige med 0. Grafen kommer ganske vist meget tæt på x-aksen, men den kommer aldrig nogensinde ned og rører x-aksen, så y-værdien 0 den er udelukket. Og det er uanset om vores funktion den er aftagende, eller som vi ser her, voksende. Fordi hvis vi bevæger os ud mod minus uendelig, så vil grafen jo nærme sig x-aksen, men den vil aldrig nogensinde komme ned og røre, og dermed antage funktionsværdien 0. Her til sidst vil vi kaste et blik på den naturlige eksponentialfunktion. Og den naturlige eksponentialfunktion, den har forskriften f af x er lige med e i x'te, altså Eulers tal opløftet i x. Og den funktion, den kaldes som sagt for den naturlige eksponentialfunktion. Og vi har jo hørt om den naturlige logaritmefunktion, og det er jo dybest set den omvendte funktion til den naturlige eksponentialfunktion. Og det vi lige skal se, det er, hvordan vi får koblet to eksponentialfunktioner sammen. Der er nogle gange, man har brug for at regne fra den naturlige eksponentialfunktion til den almindelige eksponentialfunktion og omvendt også. Vi starter med at se, hvordan vi kan omskrive en almindelig eksponentialfunktion til en naturlig eksponentialfunktion. Vi ved jo fra logaritmeregnereglerne, at et tal a, det kan vi jo skrive som e, Eulers tal opløftet i den naturlige logaritme til a. Det betyder så, at vores funktion a i x'et, den må komme til at hedde e opløftet i ln a opløftet i x. Fordi
Det vi har til stående i parentesen, det var netop en repræsentant for A. Så E opløftet ln til A opløftet i X er lige med A i X. Så husker vi jo fra vores potensregneregler, at når vi har en potens, vi opløfter i en ny eksponent, jamen så kan vi jo gange de to eksponenter sammen. Og det betyder jo altså, at vi får, at A i X kan skrives som E opløftet i ln A gange med X. Og her til sidst vil vi lige se, hvordan vi omskriver den anden vej rundt. Vi forestiller os, at vi har en funktion, der hedder E opløftet i B gange med X. Den kan vi skrive om. Det må være E opløftet i... Vi bruger simpelthen vores potensregneregler igen. Det må være E opløftet i B, og så opløftet i X. Så i det her tilfælde, så vil E opløftet i B, det vil så svare til A. Så hvis vi siger A er lige med E opløftet i B, jamen så må E opløftet i B gange X være lige med A i X'et. Lad os slutte af med et lille eksempel. Vi står og forestiller os, at vi har en funktion, der hedder g af x er lige med e opløftet i 0,2 gange med x. Så det vil altså sige, at vores grundtal a, det må så være e opløftet i 0,2. Og hvis vi lige tager lommeregneren og finder vores eksponential funktion, så kan vi få beregnet værdien af Eulers tal opløftet i 0,2. Og det er så lige med 1,221. Og det kan vi lige skrive her, 1,221. Det betyder altså, at vores funktion g af x, den kan vi skrive som en eksponential funktion, nemlig 1,221 i x. Det var slut på gennemgangen.